Hej, det er Nana og Annette. her. Vi har valgt billedredigeringsprogrammet Pixlr, pixlr.com til at screenteste. Vi starter med at tage et billede ved at trykke på webcam. Dernæst så tager vi billedet. Det her billede det kan bruges for eksempel i hjemkundskab, hvor eleverne skal ind og billedredigere som en del af deres arbejdsportefølje, hvor de kan bevidne selve arbejdsprocessen i det at lave mad. Eleverne de kan for eksempel ved at gå ned i Adjustment, kan de gå ind og ændre på kontrasten. Der kan man gøre det lysere billede, for eksempel som vi gør her. Så kan man trykke Apply bagefter, når man er færdig. Dernæst så kan du gå ind og give for eksempel en på billedet videre tænder. Går man ind og taster der, hvor feltet skal gøres mere hvidt. Derefter trykker Apply. Dernæst kan man for eksempel som en af de faglige ting gå ind og ændre på effekterne. Gå ind og lave en anderledes baggrund. Og derefter trykke Apply. På denne her måde, der kan eleverne gå ind og arbejde med deres billeder. Gå ind og billedredigere, gå ind og skære til osv. Og dernæst sende dem online til hinanden ved at gå op og copy-paste URL-adressen. Og på den måde have let tilgængelighed til deres billeder. Så det er på den måde er det en didaktisk metode til som en del af en arbejdsportefølje. Dernæst så kan eleverne også tilføre noget tekst til billedet, således de kan forklare, hvor i processen de er i hjemkundskabstimen, og hvilken del af opskriften de udfører.